derby time. Og på forhånd, som jeg siger, undskylder jeg, hvis der bliver for meget råb og klappen og huen. Vi kan ikke være på stadion, så nu er det her, det foregår med den coronabold her. Jeg håber, I får en god kamp, om I holder med det ene eller det andet hold. Prøv at smide et par billeder fra jeres setup og hygge og gæt på kampens resultat. God kamp derude. Kom så, gutter, så er vi klar. Forza. Vi håber her i løvehulen, at han bliver ked af det. Sikker sejr igen. Kom så, FC. Forza, FC.